I Brenderup på Vestfyn ligger blandt andet et museum, der handler om Morten Korch og de mange bøger, han skrev, hvoraf nogle er blevet til de velkendte film, der beskrev idyllen på landet. I dette afsnit dykker vi lidt ned i historien, men også i historien om bygningen. Nu har jeg truffet dig, rød top. Mit hjerte banker, når jeg ser dine skælmske øjne le. Goddag og velkommen til Museum Morten Korch. Det har jeg fortalt dig i drømme og kald. Værsgo at komme indenfor. Det var jo faktisk Morten Korchs søn, der fik mig til at lave det museum her. Han kom forbi Andreas Korch og synes, det kunne være en god idé, at vi lavede det i vandmøllen her. Hans far havde jo selv et hus 3 kilometer i luftlinje herfra, og der var de meget om sommeren, så han havde noget tilknytning til egnen. Og han havde også en arv, som vi kunne overtage til museet. Så det valgte vi så at gøre, og så søgte vi nogle fonde. Og det var ikke så nemt, fordi når der kom ind fra de der fonde der, så sagde de altid, jamen der går en å under huset, det kan aldrig lade sig gøre at lave et museum her. Det tør vi ikke binde an med. Det får du aldrig noget tilskud til eller noget som helst. Så det opgav vi faktisk. Og så startede vi selv i 2007 med gårdens folk og lave nyt tag på huset her. Og gulv her og lave gulvvarme under gulvet. Og det har jo faktisk fungeret utrolig godt. Så det er kun økonomien i museet, det har ikke været så nemt, fordi jeg skal jo betale noget husleje her, for at vi er i huset. Og det koster jo omkring 64.000 om året, og så er der jo varme og så videre også. Så det er jo altid udgifterne til driftudgifterne, det er det, der er det største problem med sådan et museum her. Men vi prøver at køre det på bedst vis, og i år ser det forholdsvis lyst ud. Vi har allerede fået 12 tilmeldinger til at komme med busser, og de kommer jo sådan normalt en 30-40 stykker ad gangen. Det er jo ikke sådan, vi kan holde museet åbent her for dem, der sådan lige kommer forbi, fordi det giver jo ikke ret mange besøg, hvis det kun er lokalbefolkningen her, der lige kommer forbi. Og der kan vi jo sidde her på museet og vente i lang tid, kan man sige. Men når der kommer sådan en bus med 40 passagerer, det hjælper jo noget. Og foreløbig har vi altså tilmeldinger helt til 30. december i år, så det er jo sådan set meget godt. Så det håber vi på, at det fortsætter. Du er så sød og så lige til. Der er ingen pigedil som rødtop, min dejlige rødtop. Lille fortryllende vildtrop, søde charmerende. Morten Korch, han er jo født i 1876, ude i en lille by, det her over Holof, øst for Odense. Og i dag har Odense sådan set, den går rundt og stille ud til over Holof i dag. Og han er født i, hans far her var jo skolelærer, og han har gået i skole med sin far i alle de år. Og da Morten han blev omkring 14 år, da kom han til Nyborg og kom i lære ved hans onkel, som var købmand i Nyborg. Og der var han så i de 4 år dernede. Men det var dernede, han startede med at skrive. For dengang det havde de jo sådan nogle små brune poser, og dem tog han med op på kammeret, og så begyndte han så at skrive små digter og så videre med dem, indtil onkelen havde opdaget det, og så fik jeg besked på, at det måtte han ikke, for de kostede jo penge, de poser der. Men det blev han ved med, og her på museet har vi også poser hængende for dengang, at han skrev. Og da Morten han var færdig der, der kom han så ind, flyttede ind til Odense igen, fik et job nede i Nærga i en stor købmandsforretning dernede. Den købmand dernede, han havde en datter, og den datter, Morten har blevet så gift med den datter senere. Der blev Morten på et tidspunkt mændhaver af firmaet, og der rejste han så rundt på Sydfyn og øerne med hest og vogn, og var sådan en slags repræsentant. Og solgte alt muligt. Der var han væk en uge af gangen og boet på kroer og så videre. Og det gjorde han i temmelig lang tid. Og hans datter og Morten, de blev så gift. Og de boede så inde i Odense. Og har boet flere steder i Odense. Men Morten's kone, hun blev så syg og fik tuberkulose.
Og de var så cirka 8 år, og der døde hun af tuberkulose, men der havde de så født 4 børn. Den ene af dem havde dødt. Så moren, han var jo alene med de børn der i et stykke tid, og det kunne ikke gå, for der skulle passe sit arbejde også. Så søgte så en husbestyrerinde, og den husbestyrerinde der, det var så en fra Jylland, en præstedatter, som havde passet sin far. Og da han var død, så søgte hun et job, og da Morten så færdig nu af det, så kom hun jo så her over til Morten og skulle passe Mortens børn. Og hun var der i cirka 13-14 måneder efter, der blev de gift, for der var hun med barn. Det var god til Morten, det der. Men hun, de fødte så, han fik så 2 sønner. Den ene, det var så Morten A. Koch, som vi har hørt så meget om. Og de boede så også nogle forskellige steder, og til sidst flyttede de så til Sjælland. Og som det blev sagt derude, så havde Morten så en lille gård her, nogle kilometer væk herfra, hvor han opholdt sig meget. Og når han var her, så tog han tit til Bogense med sin hest og sin vogn. Og børnebørnene, de var også med, de kunne så kure bag, og Morten her kunne gå ned på Kronen og spille kort sammen med hans venner i Bogense og få en lille dram. Så det holdt han meget af. Men så senere, da Morten han blev en lidt mere velhavende mand, der forærede han sådan set gården til en forpagterfamilie. De fik den, og så boede han så fast i København. Men der er jo mange flere ting om Morten, men jeg synes, at man lige skulle gå rundt og så kigge her på museet om Morten. For det er, når de kommer her, gæsterne, så kan de jo så læse alt om Morten, hvor han er født, og hvor har alt der billeder over det hele her. Og stedet her, hvor vi står, den gamle mølle, som det blev sagt, den er så fra 1878, og her på stedet her, der har der været mølleri siden 1500-tallet, med forskellige bygninger, som er fjernet og bygget op, og kommet nye bygninger til. Og vejen, vi går på herude, den er jo så en gammel rugårdsvej, hvor førhen, hvor de så kunne køre over med hest og vogn her. Men så senere, der kom det så en bro her. Det har jeg fortalt dig i drømme og kaldt dig rødtop. Dit røde hår vil kunne få alle hjertet. Det er Morten Kochs stol, som flittigt blev brugt, og også af hans søn, Morten A. Koch. Så den har vi fået, og vi har også flere ting af Morten Kochs ting, som står op på godset, men som vi ikke har plads til her på museet. Kan komme til hjerterne som et lyn fra himlen, der slår ned. Det er det, som nu er hen for mig. I et senere afsnit vender vi tilbage til Morten Koch. Nu får vi et lille indblik i vandmøllens historie. I gamle dage, der holdt de jo så her med hestevogne og kunne lade kornet op på loftet her. Og der var sådan et hejseværk derop, så man lige kunne hejste op. Men da vi lavede taget her i 2007, så var lampen der ikke, men så lavede vi den så efter de gamle tegninger. Så nu er den fuldstændig identisk, som den har været. Og man kan også se, at der er et mellemrum mellem vinduerne der. Der var ligesom plads til at hejste op, for det var mange gange sækkene, de røg ind mod muren der, så de lavede lidt mærker. Så der skulle bare være plads der. Men så har vi jo vi har lavet elektricitet herinde, og under krigen der lavede vi el til hele byen. Men der var heller ikke så mange brødrester dengang, så der skulle ikke bruges så meget strøm jo. Men det har virkelig lavet meget strøm, både det her værk og det lille værk her ved siden af. Mit hjerte banker, når jeg ser dine skælmske øjne le. Her der har vi så det lille elværk, som blev lavet i 1917, og det har så kørt ind til ca. 1963. Der blev det hele lavet om til vekselstrøm, så der var der ligesom ikke brug for det mere. Men så, der var gået nogle år, altså i 1990,
Der synes vi, det kunne være sjovt at sætte det i gang igen. Og så kørte vi faktisk fra ca. 1991 til 2003 med den gamle vandturbine her. Og den kørte faktisk rigtig godt, men der var en bjælke, der forsvandt under vandet hernede. Og det gjorde så, at vi var nødt til at stoppe det. Og så samtidig med, så var der så mange restriktioner, som myndigheder og sådan noget, de var meget ude efter os. Vi kunne ikke rigtig få lov til at køre videre med det, så vi valgte at lukke det ned. og det var egentlig lidt ærgerligt, men det var nok det eneste, der var at gøre. Og det der også er problemet, det er, at hvis der kommer en enkelt fisk eller noget igennem sådan en turbine, så kan den altså miste livet, og det er jo ikke så godt. Det er den gamle turbine her, som har lavet strøm siden 1917 og så til 1963. Og så har vi den næste turbine her, den lavede så vekselstrøm. Og det var den, vi startede op i ca. 1991, og den kørte så til 2003. Og den kunne lave omkring 2 kW i timen. Den fungerede faktisk godt, og det var jo både nat og dag, den kørte. Så den havde vi faktisk meget glade af. Og så blev der lavet noget elektrisk her, som satte den, eller forbandt den til elnettet. Nu er hen for mig, nu har jeg truffet dig, rød top. Mit hjerte banker, når jeg ser dine skælmskøjne mere. Rød top, forelsket er jeg, og det har jeg fortalt dig i drømme og kaldt dig rød top. Dit røde hår vil kunne få alle hjerte til at slå. Du er så sød og så lige til. Der er ingen pige vild som rød top, min dejlige rød top. Lille fortryllende vildtrop, søde charmerende ildtrop. Rød top, jeg elsker kun dig.